der skal måske gøres lidt mere fra politikernes side. Jeg synes, der mangler et politisk lederskab. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at der er så mange nogle rammer. Vi mangler en prioritering. Hvor skal jeg sætte ind? Jamen, vi skal have gjort alt det her, men der er ikke så mange, der ved, hvad det egentlig vil indebære. Ja. Der mangler nogle solide argumenter, der bygger på videnskab, fordi de findes. Der er så mange af dem, men jeg hører aldrig nogen politikere præsentere dem. Men på et tidspunkt, så kommer man bare til at leve med, at folk dør på det, og så er det bare for sent at have den snak.